Hvis din politiske modstander kalder dig paranoid, så er der ingen grund til at reagere sådan her. I så mange tilfælde. Men er du er paranoid år? I forhold til det midlertidige Arne, ophold? Synes ikke, du skal ikke give mig den slags diagnoser. Jamen, det er jo lidt subjektivt. Ja, altså, jeg stoler ikke på det midlertidige ophold. Jeg synes du, jeg er paranoid? Jamen, jeg synes, du er unuanceret. Jeg synes ikke, du skulle bruge den slags ud. Kan du ikke lige beklage at kalde mig paranoid? Det er en sindssygdom, som jeg ikke synes, tror, jeg har. Jamen, jeg synes vil du godt lige acceptere det? Ellers vil jeg ikke tale med dig mere. Hvis du ikke vil kaldes for paranoid, så er det en mega dårlig idé at opføre sig, som om man er paranoid. Det har faktisk en fuldstændig omvendt virkning.